Eriksen. God dag og velkommen til Morgen TV. Jeg er John Olsen. Jeg er kommet ind ad døren lige for 5 minutter siden på en kikset udflugt til Mølleåen. Og jeg vil simpelthen uploade video, men jeg vil lige lave en video mere. Ja, god mandag, god ny uge. De næste 3 dage, 4 dage bliver meget, meget underlige vejrmæssigt, tror jeg. I morgen begynder at blive mega varmt. Det kan jeg allerede mærke det nu. Det er mandag. Og onsdag kommer der op til 35 grader, måske Danmarks historiens varmeste vejr. Og der er uvejr og lyn og torden, så jeg tror, at det går op i hat og briller, det hele. Vejrmæssigt det bliver 40 grader varmt og eksploderer torden og det er sådan noget skybrud og helt kaos der. Ja. Men temperaturen stiger nu, men har faktisk lige været under 25 grader i min lejlighed. Men nu er lummer varme, altså lige på vej. Og jeg har taget det sidste sæt cola her. Ja. Men skål herfra. Og husk, cola det er godt. Cola er bedre end øl og vin og spiritus og kaffe.